Motherfucking noise, min lyrik med at være som en talking. Tung og fed, kom og kast ned. Rul dig i rim til du drukner i sved. Og lad Mester Lasse få dig til at se, vi holder sammen. Så giv den op, onkel T. Jeg udtrykker indtryk op på mikken. Har den videste røv og viser den frem i musikken. Tror på moder jord, så kald mig en kætter. Jeg er til funk og tæt, så kald mig en funky fætter. For jeg overgår point, den med joint, den jeg tænder. Flammer op og rammer, men udbrænder ikke. Bombidi bye, kom ud og lej. Vi er det tre små krise, men jeg er ikke nogen steg. Du må vide, hvem du er, før du kan være dig selv. Og har du noget i munden, så fortæl. Hvem er det, der banker på chokoladens dør? Hvem er det, der banker på chokoladens dør? Som is, med rim til dit flæsk, så værsgo og spis. Varmer braves op, når det hele det er sort. Når du ser din facade, så lægger du en lort. Jeg skal give dig så meget hiphop, at du skider. Din hjerne vrider, MC Tændstik mand. Du hører ikke smøl for rap i chokoladeland. Så kommer hils på næge, den funky præsident. Hård som cement, har du tjekket min taktik? Har du afluret min røvsparkningsteknik? Hvis jeg var religiøs, var chokoladeland mit mekka. Jeg kan se, at tyder til, at jeg er klar. Lad mig sparke bras og banke funken op i din. Med to protontopeter og fem poser spejderhavl og halvanden kilo flaskefars. Og en mars, ja du får hele varer lagret op i røven. Og hvor herre bevares. Dit liv er gået fløjten, suget ud gennem kød. Fløjten er en luder. I flyet sad i skulder ved skulder. Og mens du sov, fyldte hun din taske med heroin og puller. Sådan er der så meget. Livets pølse er sparet. Den sidste fugl er fløjet, og den sidste spøj er skøjet i øjet. Jeg repræsenterer klart det at have kendte. Kom her, for nu gider jeg kraftedet mig ikke at rappe med. Det født 1706, 75, bytter ord ud i vers. Nylim, det er teknik og metafor. Ikke politik og bandeord. Smøder glat som jakkefor. Så lad jeg høre, hvor store mine bukser er. Hvorfor er det tøj, det gælder i kritik fra en rockermelder? For gjorde vilde vers mig fed, så var jeg født til sumobrydning. Lægger mere vægt på rim end betydning. Det kan du fronte på, hvis du har lyst, men det praller af. For dit rim knækker som en ske med uret gælder. Så søde pige, kom og læg dig hos mig. Og lad mig gætte din behovsskål med håndmål. Hvem er det, der banker på chokoladens dør? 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 Jo, jeg huster og bruser, men det på grund af bronkitis. Jeg syg i mit hoved som en enkitis. Så gæt, hvem jeg er. Mit navn, det står med prikker. Oplæg i min ryg, jeg kun tryg, når jeg drikker. Viske lige fra flasken, holder masken. Mens jeg pisser i vasken og dropper de rim, der får din mor mig til at holde på tasken. Det jukker fra den gale, der chiller med chokoladerne. Så hvor er festen, hvem vender pladerne? Skaderne er sket, men festen stopper ikke før hele salen hopper, og vi dropper rim fra en åben mikrofon. Tag to og send den videre som en rumcigar. Jeg er ude herfra. Banke, banke på, vi er i chokoladelandet. Her fyldt med positivitet, så vi kan gå på vandet. Ja, et hav fyldt med rene linjer ud af Næstved. Med venner, man kan stole på, det har man det bedst ved. Vi banker under bordet, håber det forbliver. Lige meget hvad det siger, lige meget hvad det giver. For det man tjener, det bliver taget tilbage i tusindfold. Tænker man i mønter, går man hurtigt kold. Nu vil vi flygte fra de falske og de grådige. Håber bare chokoladeland vil være smådig. Vi tænker ikke penge, tænker ord og vinyl. Mester Lassen af og Tom overvejer giver syg. For vi har set den onde verden få et spark i vores bag. Broderskabets bånd, det binder, så vi kan give tilbage. Dørene til ladeland er åbne heldigvis. Det er håbne ridderne, der indtræer paradis. Hvem er det, der banker på chokoladens dør? Hvem er det, der banker på chokoladens dør? Når jeg er i huset, det er onkel Toms hytte. Rap er et krammermarked, men jeg er ikke et let bytte. Bær ikke en maske for at fremstå maskulin. Det er sygt, selvom man ikke kan måles i et glas urin. Jeg staver chokolade med SJ. Det her høres bedst høj. Så kom som du er og fuck festtøj. Når vi chiller og chiller uden piller. Med Fontex og ecstasy, men med fri sex, fri galar, fri var og bare mave. Så slam dance, headbang og bogo. For du ved, vi er så god. Det er sovs fra syden og lyden af folk, der venter på tre blege fede talenter. De har sendt mig på en mission og gribe en mikrofon og gør klar. Har 100 rim i hovedet hver gang jeg siger et men. Så ser de andre fra, og jeg bruger dem ikke igen. Jeg bliver visuel med mine åndelige funktioner, når jeg lyrisk illustrerer mine ambitioner om at komponere intelligente værker med takter, der gør at din forstærker mærker nederlag inde i spjæret specialer. Der røg din højtaler. Luk mig ind, luk mig ind, luk mig ind i vil. I jeres eget lille choco univers. Luk mig. Luk mig ind, luk mig ind i ved. Så vil jeg droppe rim og krydser den tværs. Fordi jeg puster og puster den store stykke kaj. Håber chokoladen de vil åbne deres dør for mig. For alle rigtig gerne høre hvad det er i laver. Om det er skidt eller jænder du er sej.
banker på chokoladens dør? Hvem er det, der banker på chokoladens dør? Hvem er det, der banker på chokoladens dør? Hey, hey, lege sukkerfanter, I kan være nervøer, og vi kan være jeres rare tanter. Onkler, der kommer med slik. Ja, ja, nu skal I bare spise, når det kommer meget i bare. Vi render ikke normalt, folk på dørene dukker op, hist og pist her og der, ligesom togkontrollørerne. De vrede og mød, jerns møder, sød og blød bruder, ikke touch the track med Tue som fornavn. Mit forste navn er Blæs, så kommer Boogie. Jeg suser over tracket på en lortebrun Suzuki. Sakkel på teknik, og min mic er spændt godt op. Og nagen på musik, som mal kan spænde godt op. Og det er godt nok alt sammen, vi bliver lukket ind i varmen, når vi giver den hele armen, ligesom håndbold i alle sammen. Den langstigeste bil kan ikke vælte. Er der noget, vi er, så er det helte. Fanfare, spil den trompet, band, spil det. Chiller hårdt og hænger løs, som en diller under kiste. Skal vi lege os og jer, så lad os gøre det på malkdagen. For på tirsdagen er der Colorado Sagan. På en gammel video 2000 superskær. Med remote og et hammergun stillbillede. Jeg har gjort det. Jeg bliver helt sådan. Ja, i to måneder.